Der er mange ting, der er gode at have ved hånden, når man drager på ferie. En solhat, solcreme eller måske en god bog. Men for familien Nielsen fra Kolding her, der er feriens rekvisitter noget anderledes. De har bevæbnet sig med skruetrækker, med boremaskine og med rundsav, og så er de taget til byggefestival på Als. De har forberedt sig hjemmefra. De ved, hvad de gerne vil lave med hænder og værktøj, når de i løbet af 5 dage skal bygge ting i træ sammen. Ja, altså Ida laver hylder, og jeg har været i gang med at lave nogle elementer til et udekøkken. Og Daniel er i gang med at lave en pergola. Og konen, hun bygger, ja lige nu er det et insekthotel. Familien Nielsen fra Kolding er nogle af de godt 600 deltagere på årets byggefestival, der i denne uge foregår på Kær Vestermark i Sønderborg. Spørgsmålet er, om du skal have et par enkelte af dem, der ligesom lige snor sig op her. Og som er en lidt anderledes måde at holde sin ferie på, og det passer dem godt. Især når man har, så kan man sige, sådan en præ-teenager og en teenager, at de er ved at være så store, så det er ikke legepladser, det handler om. Og vi er heller ikke de store sådan actionprægede mennesker. Så det her, det er bare hyggeligt. Byggefestivalen sætter fokus på det at skabe noget. Det foregår med genbrugstræ, der bliver stillet til rådighed, og med alt det værktøj, som er nødvendigt for at nå i mål med sit projekt. Vi drømmer om at udbrede skaberglæden og give mange flere mennesker muligheden for at prøve selv at få værktøj i hånden og prøve på at skabe noget. Jeg tror, vi i dag er et sted i samfundet, hvor det er ret vigtigt, at folk de igen lærer håndværk. Byggefestivalen har i mange år været afholdt på Djursland, men er denne gang inviteret til Sønderborg, hvor kommunen står som medarrangør, og det gør de, fordi de mener formålet er vigtigt. Byggeriet står for 40% af affaldsproduktionen i Danmark, så det er altså voldsomt meget, og det vil vi gerne have reduceret. Og CO2-mæssigt så står det for 30% af det samlede udslip. Og der vil vi gerne animere til, at man tænker genbrug og affaldsminimering, og det er det, vi har fokus på her. Udover familiernes egne byggeprojekter, er der også masser af workshops, hvor deltagerne kan lære mere om at bygge selv. Samtidig er et af formålene at få flere til at få øjnene op for de traditionelle håndværksfag. Byggebranchen har jo generelt rigtig store udfordringer, både med affald, men især også med at tiltrække nok unge mennesker til at gå ind i byggebranchen. Og det er noget af det, som jeg tror, vi kan være med til at hjælpe med, og ligesom at skubbe til udviklingen til at give flere lyst til at dyrke et håndværk. Hvordan går det? Stille og roligt med fremad. Så jeg håber, det bliver godt. Familien Nielsen er godt på vej med deres byggeprojekter. De deltager i år for anden gang og nyder denne her form for ferie. Det der med, at vi selv skaber ting, og vi får både en forståelse for, hvor ting kommer fra, og at det tager tid at lave. Man får respekt for de ressourcer, vi har, og de ressourcer, der skal til, både tid og materialemæssigt. Efter 5 dage med flittig brug af hænder og værktøj venter der sig endnu en glæde. Alle deltagerne må nemlig gerne tage deres egne nybyggede ting med hjem. Så vi har også taget traileren med i år, det glemte vi sidste år. Det må være en god størrelse souvenirs, man får med hjem fra den ferie. Byggefestivalen her, den fortsætter til og med på lørdag, så man kan altså lige nu forbi på Kær Vestermark i Sønderborg.